Hej, mit navn er Pippi. Jeg er 15 år, og så sidder jeg i DUF, Danmarks Ungdomsfællesråds styrelse for Coding Pirates. Jeg tror altid, jeg har været meget interesseret på teknologi. Min far, han havde tilbage i 0'erne, havde han en blog af teknologi, så jeg er lidt vokset op med teknologi rundt om mig. Og har altid elsket at spille computerspil, og så kan jeg huske, jeg tror måske, jeg har været 7 år. Så var vi nede på biblioteket, og så fandt vi sådan en bog om Scratch på biblioteket, hvor der man kunne kode et computerspil med i Scratch. Og så lånte jeg den, og så sad jeg ved køkkenbordet på min fars computer, og det var nok der første gang, jeg kodede. Jeg tror, jeg var 10 år, da jeg startede til Coding Pirates. Jeg gik i 5. klasse, og så var jeg så heldig, at jeg havde teknologiforståelse og var med i det forsøg på min skole. Og der var så min teknologiforståelsesunderviser, var så også en del af Coding Pirates, og så synes jeg var god til det, og så spurgte om jeg ikke ville komme til noget, der hedder DigiDays. Og så kom jeg til det, og så synes jeg, det var meget spændende. Jeg tror, det fede ved at gå til Coding Pirates var klart, at der var så mange, der ligesom havde den samme interesse som dig. Jeg følte mig ofte sådan lidt alene med mine interesser, fordi der var ikke så mange, der synes det var så spændende at kode, eller spille computerspil, og måske selv hvis vi godt kunne lide at spille computerspil, så holdt det lidt så fast der, og ikke rigtig til noget videre eller mere. Og så da jeg kom der, så var der bare en hel masse, der synes det var mega fedt at kode, og der var bare ville en, og gerne ville, så var nogle af de frivillige, der ligesom gerne ville lære en at kode. Ja, det der med at være pige og interesseret, jo det der var altid meget alene. Så det var helt fantastisk at møde nogen, der ligesom havde samme interesse som mig og som pige, så vi kunne snakke sådan pigesnaks med, samtidig med, at vi kunne have den samme fælles interesse som teknologi, og så følte man sig ikke længere lige så alene med at kunne lide det, og fordi det er meget mandsdomineret, det fag, selv i dag. Så der er ret mange stereotyper til gengæld, jeg møder, når jeg sådan, siger, at jeg for eksempel går til Coding Pirates, eller jeg godt kan lide teknologi, og mange bliver meget chokeret, fordi de har sådan en forestilling om, at man kun sidder indenfor hele dagen, så man kan lide teknologi og har. Og specielt også som sådan piger, der kan lide teknologi, og blev meget overrasket, fordi bare fordi jeg godt kan lide teknologi, betyder det ikke, at jeg er decideret ikke er feminin. En af mine yndlingsfarver er stadig pink. Der er mange, der kommer bare tror, at fordi at jeg kan lide noget, der er mandsdomineret, så er jeg automatisk meget maskulin i mit udtryk, hvilket ikke nødvendigvis sige, at jeg er. Og så er der også en del, der bare ikke tror, at jeg kunne finde ud af det. Og sådan, er du helt sikker? Og bliver lidt forvirret, når det er det sådan, at jeg siger, at jeg kan finde ud af teknologi og godt kan lide det, fordi de bare har en idé om, at det er kun drenge, der kan det. Og jeg tror, det er ærgerligt, fordi der er rigtig mange til Coding Pirates er ligesom mig, og godt kan lide teknologi og stadig udadvendte og er piger, så jeg synes, det er ærgerligt, der er de stereotyper. Ja, det er en lidt sjov historie. Jeg har altid været meget interesseret i den slags med politik, og så for eksempel var jeg elevrådsformand på min skole. Og så var der en eftermiddag, hvor jeg studerede i Lisako igen. Og så spurgte hun mig, om det ville være noget, der jeg var interesseret i at blive. Og så skulle jeg snakke med nogen fra Coding Pirates sekretariat, om det ville være noget, der jeg kunne blive, og om det ville være noget for mig. Det var sådan lidt svært for mig at vælge, for det var ret meget tid, man skal sætte af til det, og var lidt i tvivl, fordi det er noget, hvor mange er meget ældre, og Coding Pirates er ikke så kendt en organisation i Dansk Ungdomsfællesråd. Jeg valgte at tage kampen op, og det lykkedes. Altså, det var en meget dramatisk aften og dag. Men vi kom sådan virkelig tidligt på morgenen til Nyborg. Og så kan jeg bare huske, at vi var rigtig meget i tvivl, om vi ville blive valgt ind eller ej. Fordi det var lidt svært at gennemskue, om folk ville stemme på os eller ej. Så sagde de bare alle navne højt, der var blevet valgt ind. Og så da de sagde mit navn, Pippi Lester Hyllested, blev jeg virkelig, virkelig overrasket. Og var helt, blev helt lettet over det, ikke? Det var lykkedes, og altså, billederne derfra, der var sådan mig, der sad sådan her, og helt overrasket. Jeg havde ikke rigtig forventet det, selvom jeg havde håbet det. Jeg håber, at i DUF, jeg kan bidrage med rigtig meget fra Coding Pirates side, både til DUF. Men jeg håber også, at jeg kan bidrage til Coding Pirates med DUF rigtig meget. For DUF, det kan rigtig meget. Altså, både at det er et sted, hvor der er lokalafdelinger og kan få penge osv. Men det er også et sted, hvor man kan få rigtig meget sat på den politiske dagsorden. Du har de rigtig meget indflydelse på mange af de voksne politikere, der sidder inde på Christiansborg og alt det der, som der ofte føler, jeg sidder og siger alt muligt med at skærme er farlige og
alle unge bare skal væk fra deres skærme, og børn, ja, det skærme kun kan dårligt. Og jeg har bare set i Cold Pirates, hvor meget godt skærme kan, fordi at teknologi er ikke bare at sidde og se Netflix hele dagen. Teknologi er jo også at kode, at lave 3D, at have det sjovt. Cold Pirates har jo kæmpe, på en eller anden måde, et kæmpe potentiale for at forme fremtidens teknologiske landskab. Alene fordi, at vi bare lærer så mange børn og unge at kode. Hvis der vi ikke gjorde det, så ville der være langt færre måske, der havde lyst til at tage stemfag. Og så også for eksempel det med, at jeg havde med, at jeg kunne få lov at være der, selvom jeg var pige. Det var sådan, og det var bare meget en tilgang til, at alle kan, og alle skal synes, det er fedt. Jeg har helt klart et plan om, at jeg skal gøre noget inden for teknologien i fremtiden. Jeg vil virkelig gerne gå ind i STEM-fagene. Altså lige nu ligger planen på, at jeg gerne vil være fysiker, hvilket er et STEM-fag. Måske ikke så meget med teknologi, men alligevel så alt, man laver med fysik, skal man bruge teknologi for at kunne udregne. For det simpelthen er så store tal, at det er, at det kan man ikke gøre i hovedet. Så. Og det tror jeg også er noget, der er kommet af, at jeg bare helt generelt bare ved sådan, teknologi og nørdet, det er fint, og det er okay, jeg er nørdet. Jeg tror, at hvis vi gerne vil have flere til at gå ind i teknologiske fag, og specielt piger, så er vi nødt til at bryde med de stereotyper, der er om det. Jeg synes, det er nogle gange det er lidt hårdt at blive mødt af, at folk er lidt overrasket over, at jeg nogensinde kunne lide teknologi. Og det er ikke så specielt behageligt at blive puttet i en boks, fordi at du godt kan lide noget, og fordi du gerne vil arbejde med noget. Jeg tror, at når der er ligesom, at den her idé om, at der er piger, de ikke kan lide, sikkert kan lide teknologi, så medvirker det, at dem, der har en lille smule interesse, tør at gribe fat i den. Det, jeg kunne parle for, det var bare, at de sådan, var helt ligeglade på en eller anden måde. Altså, det var ikke, fordi de prøvede at være sådan, at piger går herhen, drenge går herhen. De var bare sådan, vi alle sammen en samlet flok af børn og unge, der godt kan lide teknologi. Hvis der er, man er lidt nervøs for at springe ind i teknologien, og på min alder, så kan jeg godt forstå det, fordi at når man føler ofte, når man er sådan ung, at der man skal være sammen med vennerne, og man skal ikke gå ind i sine interesser. Det eneste, der handler om, det er, at du har en hel masse venner og et perfekt liv. Men jeg tror, at man skal give lidt plads til sine interesser. Hvis du synes, det er spændende, så kast ud i det. Vi er så heldige, at den her tidsalder, så kan du finde alt på YouTube. Så prøv at finde en eller anden på YouTube, der gerne vil vise, hvordan man koder. Og så prøv det af. Det er mega sjovt. Det tror jeg nok er mit råd. Bare kast dig ud i det. Du skal ikke være bange for det. Det kan kun gå godt. Og hvis det går galt, så kan du prøve igen.